Jeg hedder Christoffer Christiansen. Vi er på Sørup Herregård, hvor jeg er direktør og medejer. Jeg har været hoteldirektør i 8 år og boet her siden jeg blev født. Vi er et hotel- og konferencecenter, der har 102 værelser. Vi har selskabslokaler, konferencelokaler og pool med spa. Vi søger hele tiden nye og teknologiske muligheder, herunder samarbejde med Opali, som har været super godt. I receptionen der hjælper det med at gøre svarene hurtigere til gæsterne, hvilket selvfølgelig gerne skulle resultere i en bedre kundeoplevelse, som vi selvfølgelig også søger. Vi bruger den del, der hjælper med svar til kunderne i vores mailbox, og herudover så har vi også integration med chat, så folk har mulighed for at få svar på de mest basale ting instant. Onboarding med Gustav især har været super god. Altså, han er på hele tiden og altid. I takt med den teknologiske udvikling, så tror vi, at receptionsarbejdet ændrer sig, så de medarbejdere, der er i receptionen, tager sig af mere personlige ting over for gæsterne.